Kjempe. Ja da. Ja. Jeg tror det er en fiber. Sitt. Men er du fotograf, eller? Ja, altså jeg er fotograf. Ja. Så... Sitt. Må jeg spørre, hvor du har fået det her udstyr fra? Det er importeret fra Tyskland. Og hvad hedder fabrikatet? Det er mikrokopter, heter det. Mikrohelikopter? Mikrokopter. Mikrokopter. Og hvordan kontrollerer du den? Kan du... En vanlig sånn radiokontroll. Jeg holder han på med sånt, din chef? Ja, ja. Det er til et nyt projekt. Det er så morsomt. Nå skal vi starte den igjen. Ja. Sitt. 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 Li. Hallo, sitt. Og så sier bli. Og så sier bli. Bli. Er det okay, jeg filmer dig? Ja. Vi kan jo få visitkortet. Det er fordi chefen min, han skal lave et projekt med øjenstyring af helikopter til fremtidens search and rescue. Ja. Hvad heter firmaet? Det hedder IT-universitetet. Ja. Det er et universitet. Ja. Det er vel ikke noe fremtid, det er vel nå det. Åh ja. Sitt. Sitt. Så han styrer ved at kigge på skærmen. Ganske forsigtigt. Prøv at se, hvad der sker på skærmen. Sorry. Der er ganske meget støj, men det ser rigtig fint ud. Wow. Nå er det ikke videre oppe lenger. Aha, der ja. Stilig. Så gøy. Hvor høyt kan du fly med den? Jeg kan ta alle sånne tekniske ting etterpå. Ja, sorry.